Jamen hygge halløjsovs. Og i dag der vil jeg lave sådan en video, sådan af to årsager egentlig, men hvor jeg forklarer, hvordan det er, jeg har tjent mine penge. Og det har jeg lavet før, men jeg tror egentlig ikke, jeg har lavet nogen video, hvor jeg, altså jeg har sagt det på stream til folk, der spørger. Jeg har skrevet det i kommentaren til folk, der spørger. Jeg har sagt det i videoer også, men folk de bliver ved med at spørge, og jeg har vist ikke rigtig nogen video på min kanal, hvor jeg sådan specifikt siger det. Tror ikke, jeg har... Nej, altså, der er ikke nogen, der er dedikeret til det i hvert fald, hvor jeg siger, det havde jeg på min gamle kanal. Til jer, der ikke ved det, der er mange nye her for tiden, der begynder at poppe ind. Hej med jer. Der er også mange, der begynder at subscribe her for tiden. Jeg fik sådan noget, næsten 100 subs på en dag her den anden dag. Det er dejligt. Men jeg havde en gammel kanal med 20.000 subscribers, der blev hacket her i foråret. Hvor jeg havde nogle videoer, hvor jeg sagde, hvordan jeg tjente mine penge. Men det tænker jeg, okay, fint nok, så gør jeg det igen. Der er mange, der er interesseret i det. Og jeg kan starte med at sige, nej, jeg snyder ikke. Jeg havde en gammel bruger, hvor jeg snød, fordi at der havde jeg sådan ret pres. Jeg havde ikke så meget tid til at tjene penge, så der valgte jeg at blive moddet. Det var faktisk røvsygt, synes jeg, fordi jeg synes, det er hyggeligt at grinde GTA. Og jeg blev også bandet, og min account blev reset, og så tænkte jeg, ved du hvad, det er sgu ikke rigtig så sjovt at snyde. Anyway, jeg synes faktisk, GTA er et sjovt spil, det er det ikke rigtigt, hvis du snyder i det. Så jeg begyndte at spille legit, og det var lige omkring, jeg tror, jeg blev unbandet, da Casino Heist udkom. Den opdatering. Og det var faktisk meget godt sammentræf, fordi Casino Heist, da det kom ud, det var så meget bedre at tjene penge på end alle andre måder. Man kan desværre ikke specifikt gå ind og se, ligesom man kan med for eksempel kokain, hvor meget penge du specifikt har tjent på kokain. Det har ikke, jeg tror jeg har tjent 11 millioner på kokain eller sådan noget generelt. Det jeg gjorde en gang, det var, at jeg spillede alle de her MC businesses og så bunker for at tjene penge. Det gav okay-agtigt. Altså fordi jeg har så mange mennesker, der er villige til at hjælpe mig. Der har været en del mennesker her på det sidste, der ikke har troet på, at jeg spiller legit. Altså sådan, flere end der plejer, og det er fair nok, I guess. Altså jeg kan være sådan en lille smule ligeglad, hvad folk tror, men det folk skal huske, det er jo også, at jeg ligesom... At fordi jeg laver YouTube, der har jeg også mange fans, der er villige til at hjælpe mig. Og det er så også det, der har gjort, at jeg har kunnet tjene så mange penge på Casino Heist. Fordi en ting er, at du selv sidder og grinder Casino Heist, det kan du også selv tjene rigtig mange penge på. Men der har været mange folk i tidens løb. Ham, der har gjort det meste fjerdebold, så jeg vil ikke kunne sige tak til alle, fordi der har været nok over 50. Jeg kan ikke huske så mange mennesker. Men den, der har gjort det meste fjerdebold, så tak til dig, fjerdebold. Men som har lavet alle, eller næsten alle setups til et heist. Og som så har inviteret mig til det heist. Og givet mig. Der er nogen, der kun giver 30%. Det er også fair nok. Det er også det, jeg selv ofte plejer at give, hvis folk ikke har hjulpet med setups. Men så er der også nogen, der har givet sådan noget 40, 50, 60, 70 og helt op til 85%. Så, altså det går rimelig hurtigt op på den måde, altså sådan ved at tjene penge, ikke? Så det er der, jeg har de fleste af mine penge fra, og så også bare det, at jeg sjældent køber ting, der ikke er på tilbud. Nu gør jeg så, fordi der lige er kommet en ny opdatering. Det sparer du også. Altså hvis du altid køber på tilbud, så får du automatisk altså en tredjedel flere penge, fordi, ja, matematik. Så ja, det er basically primært det, det kommer fra. Altså, jeg har faktisk overhovedet ikke spillet noget, og jeg har spillet meget, meget lidt Vehicle Cargo. Og overhovedet ikke noget Special Cargo. Og næsten overhovedet heller, nej, faktisk overhovedet ikke nogen hangar missioner. Knap nok noget MC Business. En lille smule bunker. Det er næsten alt sammen Casino Heist, det kommer fra. Jeg har selvfølgelig også spillet mange heist selv, men jeg vil gætte på, at nok 70% af de penge, jeg har tjent med Casino Heist, det er kommet fra... at folk kan invitere mig, hvis ikke 80%. Det kan være, at det ændrer sig nu, fordi nu kan man lave de der heist selv. Der er stadig folk, der inviterer mig meget ofte. Her de sidste par dage, lige når opdateringen er kommet ud, det har været sådan noget, jeg var nødt til at sige nej til nogen. Sådan der, ej, jeg kan ikke spille det heist i dag, fordi der er allerede 5, der har spurgt mig, om jeg vil være med. Så ja. Men hvis jeg også lige skulle komme med et hurtigt lille råd til, hvordan I kunne tjene penge, fordi det er lidt mere relevant for jer, end hvordan jeg kan tjene penge, så er det heist. Casino heist, Cayo Perico heist, en af de to muligheder, det er nok det bedste, I kan gøre. Mest effektivt, I kan gøre. Og så hvis I vil have mange penge, det er også et trick, som der er utrolig mange mennesker, der ikke er særlig gode til. Hvis I vil have mange penge, så lad være med at bruge alle jeres penge. Altså, det får lidt sig sig selv, men der er nogle mennesker, det sådan noget. Hvis de har 2 millioner, så kan de ikke lade være med at bruge dem. Det er ikke sådan, de tænker, ja okay, fint nok, så sparer jeg op til noget dyrt. Der er også rigtig mange mennesker, der sådan, i stedet for at købe noget ordentligt, altså for eksempel, hvis de ikke har en Apprezzo Mark 2, og ikke har en Bossert eller noget som helst, så bliver de bare ved med at købe superbiler og alt muligt. Og så går der en uge, så sælger de deres superbiler og køber en ny superbil.
Altså, hvis du ligger og brokker dig derovre, og du ikke har penge, og du laver det nummer, så er du sgu selv noget om det, fordi du skal have et ordentligt transportkøretøj. Og et ordentligt transportkøretøj, det er ikke en superbil. Det er en... Enten... Okay, der er faktisk kommet en tredje nu. Enten er det... Du kan også godt argumentere for, at det luksus jetpacken er okay. Men jeg vil sige, enten Bossard og Pressemark 2, eller den her nye Sparrow, der du kan spawn på din ubåd. Det man skal huske, det er tid af penge, og så hvis du bruger dobbelt så lang tid på at transportere dig selv, jamen så bruger du dobbelt så lang tid på at tjene det samme antal penge-agtigt. Så, ja. Jeg tror, jeg vil lave i starten af næste år, vil jeg lave sådan en, det tror jeg, jeg har lavet 2-3 år i træk med sådan den bedste måde at tjene penge på. Lave sådan en, sorry, men det er skåret lige larmet. Lave sådan en ranking eller køretøjer, man skal have. Det kan godt være, at jeg laver det igen i starten af året. Fedt. Men ja, det er jo nok svar nok. Nu har jeg vist også fået snakket nok. Jeg ved ikke, hvornår jeg uploader den her video. Jeg tror også lige, jeg uploader en, eller optager en video, hvor jeg tuner et eller andet. Jeg kunne godt tænke mig, den her nye helikopter. Det ved jeg ikke, om den kommer op før den her. Nå, det er lige meget, det ved I allerede. Hvilken en, der kommer op først. Men I må hygge jer. Og tak til jer, der tror på, at jeg har tjent min penge legit. Og ellers, der siger jeg hihi. Og sådan er det. Og det kan jeg ikke finde mig i.